det kan være svært at matche netbutikkerne, og spørgsmålet er også, Lisbeth Davidsen, om det her det er en stakket frist for butikkerne i Aars og andre handelsbyer. Er der nogen fremtid i den model, de prøver at gøre brug af her? Ja, jeg er taget ud til en kvinde, som ved meget om forbrugeradfærd og også detailhandel. Og ifølge hende, så er det faktisk en god idé, de har fået i Aars. Dorte Wimmer, hvorfor? Jamen for det første er det altid en god idé, når byen står sammen og kommer med et budskab sammen ud til de forbrugere og de kunder, de har i nærområdet. Og for det andet, så er pris altid en god ting at slå på. Og det man ikke føler sig snydt, når man går ned i de fysiske butikker, man kan være sikker på, at man gør den gode handel. Det er rigtig vigtigt for forbrugerne. Nu hører vi fra modellen i Aars, at det er også noget med, at kunden selv skal være forberedt i den forstand, at det ikke er butikken, der sidder og holder sig opdateret på, hvad den billigste pris er på nettet. Det skal forbrugeren selv komme ned og sige, se, jeg har fundet den her pris på nettet, kan du matche den? Og så vil butikken sige, ja. Men er det en god idé, at kunden ligesom selv skal informere sig hjemmefra? Langt de fleste forbrugere, de undersøger tingene på nettet, inden de går ned i butikken. Så det er nogle ret velforberedte forbrugere, vi ser nede i butikkerne i øjeblikket. Så adfærden er der allerede. Så de har undersøgt det nok også, inden de går ned i butikken i år, også for en måneds tid siden. Men tror du så, at det her, den her idé, der opstod i år, kan bredes ud, således at man måske undgår butiksdøden og handelsdøden rundt omkring landet i de mindre byer? Det er klart, at prisen skal være i orden rundt omkring, og lige meget, man handler online eller man handler i de fysiske butikker. Og så skal de fysiske butikker slå på det, de er rigtig gode til. Det er en god service, det er en god rådgivning. Og især dem, der er stærkt forandret i lokalområdet, det skal man sætte i spil. Fordi så kan man godt skabe loyale kunder og loyalitet. Men det er klart, de kedelige butikker og dem, der ikke gør noget, de vil dø på sigt. Omvendt så kan man jo netop, når du snakker prisbevidsthed, altid finde en billig pris på nettet. Fordi på nettet er der ikke de samme omkostninger til for eksempel at have en fysisk butik. Så er ideen i Aars alligevel ikke på den længere bane dødfødt? Nej, for det er faktisk også ret dyrt at drive online handel. Fordi der skal man jo leve ud til hver enkelt kunde. Og vi ved alle sammen, hvor dyre portopriserne er blevet efterhånden. Og det rammer jo også dem, der har webshops rundt omkring. Så der er faktisk også en del omkostninger. Det glemmer man nogle gange, når man fokuserer på onlinehandel. Dorte Wimmer, du har skrevet en bog, som handler om forbrugeradfærd. Hvad har du nogle eksempler fra dit arbejde, der tyder i retning af, eller der fortæller lidt om, hvordan folk egentlig agerer som forbrugere? Ja, altså noget af det, som jeg blandt andet undersøgte, var, at vi kunne ud og spurgte danskerne, hvordan de allerhelst vil handle. Når man tager 10 danskere, så vil 5 af dem faktisk allerhelst handle i den fysiske butik. 4 af dem siger, at de helst vil handle hos kæder, der både er stærke online, men også har fysiske butikker. Og kun 1 ud af de 10 siger, at de faktisk har en præference for retailers eller butikker, som kun er online. Så dem, der har et stærkt footprint, altså både fysiske butikker, og en stærk online tilstedeværelse, det er dem, der vinder på sigt. Og vi ser jo også nogen, som blandt andet Amazon jo selv har begyndt at åbne butikker, eller de har købt Whole Foods op i USA, som jo mange snakker om også i øjeblikket. Så vi ser også en tendens på, at dem, der kun er online, pure playerne, som vi kalder dem, at de begynder faktisk at åbne fysiske butikker og gå offline. Hvorfor opstår sådan en idé i Aars, og hvorfor er det ikke bare udbredt allerede, hvis det står til, som du siger? Der er jo nogle kæder, der allerede har det. Skovsen blandt andet, som stor kæde, national kæde, har allerede det samme fritmas. Så jeg tror bare, vi vil se det her mere og mere. Jeg synes, det er rigtig godt, at en lille by som Aarhus står frem, og så kommer med et godt eksempel på det her, og ligesom er bannerfører inden for det her. Men jeg tror også, om nogle år, så vil det her nok bare være basis, og så vil vi se, at alle har det her prismatch. Og så skal man finde på noget nyt op i Aarhus, men det er de nok også klar til, må ikke? Dorte Wimmer, tak skal du have.